her på følger svales, og den er her. Eller så på skærmen. Kom nu. Den første er fra Frederikke. Okay. Vi kender det. Ja, En lille buk. rigtig godt. Meget godt. Okay, hun galopperer. Og et spring, og det går galt. Det er ligesom sig. Når han springer. Okay, hun galopperer. Selvfølgelig uden sadelfrede. Uden hænder. Uden hænder. Det er dømt til at gå galt nogle gange. Desværre. Og du traver, og du falder af. Træder din hest på dig. Det vil vi gerne vide. Skriv det lige, hvis du kan. Okay, hun galopperer. Og hun mister stigebøjlen. Hendes hest begynder at lave kaninhop. Kalder jeg det. Ja. Og det her får Frederikke stadigvæk. Yep. Hun galopperer. Og det er faktisk på Dille. Jeg har set den før. Ja. Så bliver den bange for alt andet. Men jeg kan ikke rigtig se falen i det. Nej. Nå, det var for Frederikke. Så har vi for Liva. Og I må selv skrive, at I ikke vil have livet på. Så den ikke løber den samme vej ud. Jeg vil også have det på video. Vi tror bare nu. Okay. Galop! Pisk! Og hun galopperer, og den snubler. Jeg kan godt lide alle sådan... Jeg Ja. Næste fail er... Oh my god, nu er jeg gået ud af det hele. Også for den... Holy shit. Flot, Liva. Oh. Og Frederikke prøver der i det mindste. Det ligner lidt dig på sig nogle gange. Hold nu. Okay. Det gør det. Okay, du galopperer. Ja, så tænker vi ikke mere. Og et kæmpe... Ja. Det kender vi også godt. Det er ikke så sjovt, nej. Det var alle failsene for hende. Nu er det fra Silje, tror jeg, hun hed. Shit, jeg kunne det. Og den gider om bare ikke at vise Siljes fail. Kom nu i gang. Nå, Silje, desværre. Ej. Nu hun traver, og... Holy shit. Jeg ved ikke, fordi vi har set failen før. Vi håber, du er okay, Silje. Ja. Det er godt nok tæt på, den falder. Ja. Næste er også fra Den hende, har jeg også set. tror jeg. Er det ikke det? Jo. Det er seriøst bare det værste. Ja. Det næste er fra Line. Nej. Og den er ret god. Okay, vi laver bare en part 2, fordi de virker ikke lige nu. Så vi laver en part 2 senere.